fordrer dansk arkitektur og demokrati? Det er jo en lang og spændende diskussion. Man kan i hvert fald sige, at den moderne arkitektur har jo udviklet sig i demokratiet og har understøttet demokratiet igennem de institutioner, arkitekterne har været med til at udforme, og den version af demokratiet, vi har. Så på mange måder synes jeg, at det er svært at forestille sig dansk arkitektur uden demokrati. På den anden side kan man sige, at arkitektur er også så mange andre ting. Det har noget med menneskets velbefindende at gøre. Der er nogle helt grundlæggende ting ved at strukturere bygninger på en særlig måde, som dygtige arkitekter, ikke kun danske arkitekter eller demokratiske arkitekter, men arkitekturen som sådan, hvis den bliver lavet på den rigtige måde med det her humanistiske udgangspunkt, som vi jo ofte har i Danmark, og som er en del af den danske arkitektur også, så kan den jo gøre en forskel, også i ikke-demokratiske lande. Så det er et meget kildent spørgsmål, det er et svært spørgsmål. Det er et spørgsmål, der interesserer mig rigtig meget, og jeg synes, det er et spørgsmål, som også bør interessere arkitekter, danske arkitekter, specielt dem, der arbejder i udlandet rigtig meget. Fordrer dansk arkitektur eller arkitektur lavet af danske arkitekter demokrati? Når jeg selv er jo i udlandet, så tænker jeg jo på, hvad kan overhovedet være relevant for de mennesker, jeg skal ud og møde for deres liv og det samfund, de har. Det er jo samtidig ikke, det ved jeg jo ikke, det ved de jo måske bedre selv, men jeg tænker selvfølgelig enormt meget over det. Og så når jeg er på stedet, jeg har jo netop været i Vietnam og holdt forelæsninger og diskuterer med også altså ret højtstående folk i ministeriet. Jeg ved jo, at de kun sidder der, fordi de er en del af det kommunistiske etpartisystem, der er ikke nødvendigvis lader andre komme til magten, som kontrollerer informationerne, der flyder rundt i landet. Og på mange måder, så sidder jeg og bliver en del af, kan man sige, af deres agenda ved at sidde og diskutere med dem. På den anden side ville det hjælpe, hvis jeg ikke gjorde det. Ville det hjælpe, hvis jeg var blevet herhjemme og tænkte, nu må de sejle deres egen sø. Når jeg kommer og taler om, det er meget bevidst, at jeg brugte en overskrift, demokratisk byrum. Det er noget, vi snakker om i Danmark, men hele det her spørgsmål om demokrati, om at byrum i sig selv ved at skabe lige adgang for alle, kan have en vigtig funktion i samfundet. Og det kan vi jo sagtens sidde og snakke åbent om, og de synes, det var spændende osv. Så ja, de etiske overvejelser, jeg selv har haft, er selvfølgelig spørgsmålet om temaerne, spørgsmålet om, hvordan, om det, jeg siger, lige pludselig bliver brugt til at legitimere nogle handlinger, som jeg absolut vil være uenig i. Man kunne forestille sig, at der nu lige pludselig blev lavet nogle byrum, som på en måde blev set som, nu har vi lavet det her byrum, et demokratisk byrum efter inspiration fra udlandet, men i virkeligheden bliver det byrum brugt til at monitorere og kontrollere masserne, hvad hedder det, på en helt anden måde end min tanke var omkring det. Som arkitekt skal man altid tænke over, hvad det er, det man laver, gør. Men der er en ekstra grund til, synes jeg selv i hvert fald, og når jeg selv har arbejdet i udlandet og været i udlandet og diskuterer og arbejdet med arkitektur, så kræver det, synes jeg, en ekstra omtanke. Hvad er det, der er relevant for de her mennesker? Det er jo ikke nødvendigvis det samme i Kina eller i Vietnam eller i Australien eller i Saudi-Arabien, som det er i Aarhus eller København. Og i og med, at etikken er tæt forbundet med æstetikken, det er det for eksempel i den danske tradition, hvor vi har en bygningskultur, som i den grad, hvor der knytter sig en særlig æstetik til. Det er noget med lys, med gennemlyste rum, med overskuelighed, med manglende hierarki, måske med en skalaforståelse, som er knyttet meget til individet og menneskekroppen osv. Og det er jo ikke nødvendigvis
de samme spørgsmål, der er vigtige, kan man sige, for bygherrer i udlandet. Det kan være, at de har nogle helt andre forestillinger om, hvad det er, arkitekturen skal gøre, også ved mennesker. Det kan være, at arkitekturen skal få dem til at føle sig små, eller en del af et meget, meget stort kollektiv. De skal måske bare være effektive, men ikke have et godt med dagslys er måske ikke så vigtigt for bygherren osv. Så man bliver meget hurtigt involveret, når man arbejder med arkitektur. Det er noget af det, der er spændende ved at arbejde med arkitektur. Så bliver man involveret i etiske spørgsmål. Så derfor må man også, og i særdeleshed måske, når man arbejder i udlandet, tænker jeg, stille sig nogle ret grundlæggende spørgsmål faktisk.